A la Dish, eksklusiv mad og vin. En SWOT-analyse indeholder de interne og eksterne forhold i ens virksomhed. Og de interne forhold, det er styrker og svagheder, og de eksterne forhold, det er muligheder og trusler. Og vores styrker, det er placering, service, og så har vi en app og en vinekspert og hurtig wifi. Vores svaghed er, at det ikke er et familiested. Vores muligheder, det er, hvis der kommer konferencer i Horsens, hvis der er travle folk i Horsens, og så er vores målgruppe, det er folk med penge. Vores trusler, det er, hvis der åbner en ny restaurant med samme koncept, eller vores wifi går ned. Det her, det er vores webshop, A la Dish. Vores koncept, idé, er, at det er mad på farten. Vi har eksklusiv vin og mad. Vores menu, der har vi eksklusive ting på. Vi har hummer, lækre bøffer og pizza selvfølgelig, og lidt italiensk over det. Vores vin, vi har et vinudvalg fra Frankrig, Italien, Spanien. Du kan kontakte os på mobil, skrive til os, og hvis du vil have din mad klar til, når du kommer, så bestiller du den bare lige der. Det her, det er butiksspejlet over vores restaurant, hvor vi så har for det meste enkelt borde, så det er hurtigt ind og ud, hvis du er enkelt person, og så er der få firmandsborde, som familie kan bruge selvfølgelig, eller til møder. Så er der en lounge, hvor du kan nyde et lækkert glas vin, og vi har rykket lidt rundt på toiletterne, fordi det var fucking dumt før. Her har vi så et etableringsbudget til dig, kære lytter. Der indgår depositum og indretning og istandsættelse, i og med at vi skulle flytte badeværelset fra køkkenet, da det ikke er særlig hygiejnisk. Så er der møbler og IT, da det er nødvendigt for at kunne drive en restaurant. Vi har udarbejdet 3 mål, som vi tror kan lade sig gøre inden for vores restaurant. Og det første mål, det er, at vi skal være Danmarks førende inden for vores koncept. Og det andet mål, det er, at vi skal være førende inden for vinhandel over nettet. Og det tredje mål, det er, at vi skal have et overskud på minimum 750.000 i årsopgørelsen. Vi har valgt at markedsføre vores restaurant med 4 forskellige medier. Out of Home. Med Out of Home kan vi reklamere om vores restaurant på for mange forskellige bybusser i Horsens. Og vi har brugt 5.000 kroner på det. LinkedIn er Facebook, men bare for forretningsmennesker. Så med LinkedIn Ads kan vi nå ud til tusindvis af mennesker. Facebook. Vi bruger Facebook til at sende annoncer ud til mange tusindvis af mennesker, ikke bare forretningsmennesker. Der har vi brugt 1.500 kroner. Horsens Folkeblad. Vi betaler Horsens Folkeblad til at skrive en annonce omkring A la Dish. Vi har brugt 2.000. Hej igen, kære lytter. Jeg har resultatbudget. Omsætningen, den ligger på 5 millioner. Vareforbrug 2,5 millioner. Og det udmunder så i en bruttofortjeneste på 2,5 millioner. Salgsfremmende omkostninger, der har vi brugt 10.000 kroner. Lokale omkostninger har vi brugt 180.700 kroner på husleje. Øvrige omkostninger, der ligger altså 25.000. Indtjeningsbidrag, det er så alt det trukket fra hinanden, som giver 2.284.300. Og personaleomkostninger, som ligger på 634.920 kroner. Og det ender så med årets resultat, som er 1.649.380 kroner. Tak. Hej igen, kære lytter. Jeg har segmenteret vores 2 største konkurrenter, som vi selv synes, der er i Horsens. Og restaurant Oksen er en af vores største konkurrencer. Deres mad og varer, de ynder kvalitet. Og det er altså et af de mest populære spisesteder i Horsens. Men vi kan konkurrere dem med, at vi har en app, så man kan skrive til os, så maden er der med det samme. Altså, du får maden lige så snart du kommer ind. Vinspecialisten har et bredt sortiment og dybt sortiment i vin. Og det er altså en af de mest populære vinesteder i Horsens, hvis ikke det mest populære. Der vil vi jo skille os ud ved, at vi også er en restaurant.
Vi håber, vi kan måle os med lige så dybt og bredt sortiment. Tak. Her ser vi Aladish Facebook-profil, hvorhen at vi slår ting op og laver videoer af vores lækre mad, som der bliver lavet i restauranten. BB1, gruppe 4, stem på os.